Optager du? Ja, okay. Jeg laver den i morgen, den er fanskype. Jeg slår lige mikrofonen fra. Eller slå den til. Failede han? Kan de ikke? Ja, det er bare nødt til at kan join. Bandet with ban hammer is spooken. Spook. EU-titten eller SCB? Ja, jeg er klar. Nu. Pisse, jeg ramte det. No. Efter. No. Pisse. Det er så stramt. Det er fint. Kampoff. Det er for sent. Jeg prøver at lede efter en. Ja. Kan du ikke optage? Jamen, så kan de jo se IP'en, mand. Nej, fuck det. Vi må gerne join. Det er ikke noget. EU29 er lobby. Du kan sagtens nå, du kan sagtens skynde dig. Der er lige 6 pladser, der er 3, og der er, ja, du nåede lige præcis til sidst. Du er den sidste, der joinede. Gjorde du? Okay, jeg vil. Survival Games? Nå, kom. Så, det går nu også to. Og fundet en chest. Det er ikke rigtig flot, jeg har gennem ko. Jeg kan ikke se noget. Jeg røg ned i et eller andet max. Ja, come on. Jeg kan ikke gøre for flere. Jeg kan ikke se noget. Prøv at vente, jeg går lige ind i indstilling. Nej, det gjorde du ikke. Fuck det. Løft. No. Pis. No. Jo, du kan. Seriøst, du kan. Nej, nu kan du ikke noget. Nej, du kan du ikke. Ja, du siger bare lige til, hvis der er en. Zombiehoved. Spiller bare survival games imens. Det bliver med vidt nu. Altså ham der Andreas, mig og ham, vi er ikke så heldige, vi bliver altid kigget, når vi endelig spiller sammen. Men bare roligt, vi skal sagtens komme. De tænder en udsætning. Nej, fail! Det er en god start. Og en kit med stensvær. Heja.
Okay, der var også en anden en. Oh my god. Oh my god. Stone sword allerede. Oh my god. Oh my god. Jeg skal lige dræbe nogen. Ja, jeg gjorde. Bang! Dø! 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 Er der dø? Dø! Fik 5 point for det. Nå, så er der nogle lorte fucking kællinger, de skal smadre med mit stone sword. Hvad er mit stone sword? Er du lige bange? Du er. Ja. Om den er ikke god fedt. Kom nu, dig! Han død. Skal vi lige mod ham der? Ej. Så tror du kan flygte for mig? Superstar. Det er top. Superstar. Jeg havde dræbt 2. Ej, nu den begynder at svømme. Der er en der. Vi tager. Kom nu. Men jeg skal seriøst lige spille den her, når jeg får så en god start. Jeg er ligeglad. Nu skal jeg blive. Jeg lever ikke. Jeg spiller den. Ja, det gør du bare. Når du dør der, så skal du lige spectate mig. Kan du huske, hvad for en det var? Når det var EU 29. Nej. Hvor er så, mand? De er så bange. De flygter hele tiden. Det er sjovt. Når man sådan har stone sword, ja. Jeg ved ikke, om jeg har prøvet at spille survival games, men jeg har stone sword. Alle flygter fra nederen, ikke? Sammen for start. Det er dejligt. Jeg er fucking heldig. Jeg får det. Jeg tager først en Iron Church play, og så ser jeg det der stone sword. Så tager jeg selvfølgelig stone sword, og så skrider jeg, skal jeg bare nakke. Altså fuck det. Det er også sjovt, men især når man starter med stone sword, så er det endnu skægt. Jeg ved ikke, hvorfor man får en. Thomas. LOL. Ja, det skal jeg sgu. En hemmelig gang. Det tyder ikke godt. Pis. Ja. Jeg skulle i gang med at gætte kode. Og så. Ej, jeg gider sgu ikke bruge tid på det lort. Jeg kender ikke nogen. Seriøst, jeg skal bruge noget mad. Pis. Perfekt. Intet mad. Wow, vi er egentlig ikke særlig mange tilbage. Og jeg gad godt vide efter den runde, hvor mange point jeg har. Og nu voldsomt henne, mand. Kan jeg se en? Jeg kan se en. Der går ham. Og vi tæver. ham. Jeg vil ikke dø. Jeg fik ham. Jeg har 2 diamanter. Okay, fint. Der er de her diamanter. Han har 3. Okay, fint. Jeg har en pind. Jeg skal ind mod spawn. Jeg kan ikke finde spawn. Problem. Nej. Ja, jeg skal bare lige have det her armor på. Det er fint. Vi fik ham. Spis noget. Okay, hvor skal jeg gå hen? Har du spillet survival games? Jeg gætter mig frem.